så skal jeg lave 100 abonner. Jeg ved, det bliver svært, men lad os få startet det. Og der er de 100 armbånd. Vi skal til siden. Der er nogen, der undrer sig over, sådan en is det her det er. Det er en vaffelis! Hvorfor er der papir på isen? Så skal man til at rydde op bagefter. Det overgår jeg ikke. Det er så fint ud. Oh boy. Ny mikrofon. Okay. Skriv i kommentaren, hvad for en sang jeg skal synge. Se.